Hey YouTube, det er Chess. Vi kommer endelig tilbage med nogle videoer, fordi det har taget en pisselang svært ved at have gjort det. Jeg sidder og taler med Turks over Skype, jeg ved ikke om man kan høre ham i den optagelse, men hvis det kan, så er det jo... Hold kæft, knægt. Hvis det kan, så er det bare okay, så er det meget nice, men hvis det ikke kan, så er det bare... Nå, okay, men altså... Jeg vil bare gerne sige, at vi begynder snart at uploade nogle nye videoer. Vi har haft travlt, meget skolearbejde at lave. Jeg har også fået et nyt værelse, og ja, snart så kommer der også bare bedre kvalitet af alle videoer, fordi jeg får snart en awesome computer. Det bliver godt. Ja. Okay, og med sparer sådan en film, jeg vil bare sige, hvis I gerne vil have os til at lave noget specielt med jokes, der er ikke nogen af de andre med som Lefty eller Crowny mere, de gad ikke længere, eller vi gad ikke have dem der, fordi de gad at lave en skid for denne kanal. Det pisser mig af. Så sagde jeg fuck dem. Ej, jeg sagde ikke fuck dem, det er nogle af mine gode venner, men jeg sagde bare sådan, så kan I ikke være ved følelse på kanalen, hvis I ikke rigtig gider at lave noget. Men der burde snart komme. Fucking næse. Jeg skal snart her, det bliver snart min fødselsdag. Jeg tror jeg laver en vlog, det er som min fødselsdag. Ja, så kan I ønske mig tillykke. Jeg vil have det. Jeg ønsker mig tillykke. Så laver det en vlogs med mig og Jonathan Jux. Og det kan også godt være, at vi får GamerKJ ind. Han siger, han gider måske ikke at blive mere at lave YouTube, men altså, der er sikkert heller ikke nogen, der kan simpelthen se hans videoer, så... Det kan også godt være, måske, hvis det er, vi kan få, hvis han kan finde ud af at svare på, når folk skriver til ham, så Mr. Ulrik Ist, hvis I kender ham. Så kan være, der kommer nogle videoer med ham, vi sidder sådan nogle gange og taler med ham. Det bliver meget godt. Tempercraft server, jeg skal nok forbi. Tror jeg fra IP'et i beskrivelsen, hvis du forstår, hvad jeg mener med det. Nå ja, skal vi også lige se mit nye headset og min nye mikrofon, mand, på kluk. Big bonkers, man, lige her. Så en ny mus her, Razer. Hold. Så er der den her Razer mus her. Så er også et Razer tattoo over et eller andet sted, men jeg bruger det ikke, fordi jeg ikke har nogen stationer endnu. Og jeg sidder på min laptop. Hvis I forstår, hvad laptop betyder. Se min mave. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Lad os sige, fuck. Tag noget øl. Nå, men ses næste gang. Forhåbentlig på den næste video, jeg laver uploader, bliver sådan en, jeg vil spille spil. Kom måske. Sikkert Minecraft, det er det. Men det kan også godt være, at det bliver noget det for det. Det er selvfølgelig også meget af, men der kommer i hvert fald en Dead Island spilleting i fremtiden, når vi får det. Der kommer sikkert også noget Counter-Strike, og jeg har lige Joks, han købte til mig, er det ikke sød? Han købte til mig for en 50'er, fordi der var tilbud på Steam. Så skriv i kommentarerne, at Joks han er sød, fordi det vil jeg gerne se. Jeg vil godt se Joks sød. Ej, fuck det. Han er en klam nære. Nå, men det var... Hey. Det var denne vlog, vlog. Eller vlog. Nå. Husk nu, hvis du så smider et par ekstra håndører oven i hatten, så kan jeg love dig for, at du får en rigtig happy ending.